Hej! Og velkommen til BAAAG! Det var sygt lavet, Johannes. Ja. Vi fortsætter med selv... Vi får... Men Johannes og jeg, vi fortsætter med simpelthen, hvor vi slap. Slap. Forstår du, hvad der er slapt? Det er det her unge E3. Hvorfor? Det hedder ungt E3. Ej, okay. Ungt E3. Det er et ungt E3. Ungt akasietræ. Okay, hvad er det her? Det er jord. Og ved du, hvad det her det er? Akasietræsplanker. Den her diskussion, den skal I glæde jer til, for den er jeg eddermame klar på. Det er simpelthen... Uha. Det er nat. Så går du bare en duk. Nope. Nå. Men i hvert fald, vi skal fortsætte, og vi skal rigtig bare chill, I ved. Vi skal bare slappe af. Vi skal rigtig bare ja, det lækker det sidder helt. Af hinanden i håret, for det smager så godt. Det smager godt, hvad? Smager det godt af? Det smager så godt af. Ja, måske hvis man gør det med tungen. Man må ikke smage med hænderne, når du er på museet. Har du aldrig hørt det før? Nok se, ikke rør. Den har du vel hørt før? Ja, det har jeg. Det har jeg. Ja, det har jeg! Ja, det har jeg! Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor vi snakker sådan her. Det ved jeg simpelthen ikke, men burde det være? Det ved jeg simpelthen ikke. Simpelthen, hvorfor kan jeg ikke sige det? Jeg er ude. Men, den her diskussion, den tænker jeg, den starter vi på, sådan, når det ligesom bliver morgen. Det er simpelthen så genialt. Så vi skal bruge tiden, vi har ovenpå, mens der er lys, nedenunder og diskutere. Okay, vi går ned og diskuterer. Kom. Ej, der er en midget. Jeg dræbte lige en midget. Nice. Nu skal I se. Jeg har det helt altså. Dårligt nu. Nu skal I se altså. Hvorfor har du det? Fordi jeg dræbte en lille zombie dværg. Okay. Det er sindssygt at begynde at græde over sådan noget. Jamen, jeg har det vildt dårligt nu. Den var først lige startet på sit eget liv. Det var ligesom sidste år med mig, jeg kom til at prikke dig i øjet. Jeg havde det så dårligt. Det var, altså... Du havde bare lyst til at ligge ned og græde. Kunne man bare se. Det var lige før, det var. Ja, jeg havde det så dårligt, for I skulle virkelig se det, folkens. Eller I skulle ikke se det, for vi optog det faktisk. Dude, har du en kist? Jeg stoppede... Ja, det har jeg. Okay. Jeg sætter den lige. Hvad hedder det? Jeg stoppede faktisk optagelsen, fordi... Jeg var så mega ked af det. Og det er seriøst, det var ikke engang løgn. Jeg havde det så dårligt. Ej, Johannes, du modererede mig, undskyld. Som sagt, så jeg har sagt, det gør ikke noget. Jeg kom til at prikke ham i øjet, og virkelig, det var bare langt fra mig vilje. Og så var der hele aften og bare beklagede sig. Men hvad havde det der? En brostensflise. Åh, det er en fire. Du har vel ikke noget tråd, vel? Noget trout? Ja. Jo. Så har vi et æg her. Og en køjling. Skal du have det her æg? Skal du have et æg, din lille... Der løber! Hvad så? Skal du have et æg? Ej, så ramte den skiltet. Så må man godt slå den. Det er Collet the Kylling. Vi skal have en kylling, der hedder Collet the Kylling. Ja, Collet the Kylling. Collet the Kylling. Nej, vi skal have en nametag, skal jeg mærke. Nå, men nu skal I høre, folkens. Jeg har lige haft den her diskussion både med Boss og Johannes, og vi fortsætter simpelthen nu. Okay, Johannes. Og ja. Som ser med. Nu fjerner jeg altså det skilt. Sådan der. Nu skal I se her. Det her. Normalt. Hvis vi tænker på det her, det er helt normalt dør. Kig på jeres dør. Alle sammen, kig på jeres dør. Kig på den. Kig på den. Vi er enige om, det her. Det er en døråbning. Fordi. At der er døre. Men gør vi sådan her. Fjerner dørene. Så det er en åbning. Er vi enige? Johannes. Jamen et eller andet sted, så er det stadig en døråbning, fordi det er sådan beregnet til dør. Det er jo ikke en døråbning, fordi der ikke er nogen dør. Et eller andet sted, så er det jo, fordi det er jo sådan beregnet til døre. Johannes, din asparges, kom herned. Jeg tager altså en ven med. Din kom så her, Bibs. Kom her, Bibs. Kom her. Kom her, Bibs. Kom så. Den er ikke død. Den sover bare. Okay, så okay. Det er stadigvæk bare en åbning. Er du med? Det er stadig et eller andet sted. Et eller andet sted.
sådan et eller andet sted der, langt derude, så er det stadig en døråbning. Det er det jo ikke, fordi det, der er ikke nogen døre, og jeg ved godt, så siger man så også, hvad nu det hedder det der udenom? Dørkarm. Det er dørkarm. Men er der ikke nogen dør, så er det en karm. Så det her, men, det er en karm og en åbning. Det er en karmåbning, Johannes. Jeg vil stadig kalde det en dørkarm. Måske ikke døråbning, det kan jeg godt blive enig om, at det ikke hedder. Men karm, dørkarm. Det gør de jo ikke. Det vil jeg stadig kalde det. Nej, for der er ikke nogen dør. Jamen, det er jo beregnet til en dør. Det er det samme, hvis der er noget, der hedder smørrebrød, og der ikke er smør på, så er det bare brød. Jamen. Ja. Det var stadig smurt sagt, det der. Var det ikke smurt sagt? Nej. Men kan du godt se det? Jamen, altså, et eller andet sted jo, men et eller andet sted nej. Et eller andet sted ja, men et eller andet sted ja. Altså, det er nu der synes jeg faktisk, du er grim. Det er jo til at lade være med at kigge på mig. Dude. Det er farligt derude i nat. Dude. Hallo, få ham ind igen. Hallo? Hallo? Dude. Dude. Ah! Et HP tilbage. Karma. Oh shit, mand. Okay, folk. Karma, hvis I ikke ved, hvad det er. Det er, når man gør noget ondt. Og så, man ligesom, at det ligesom bliver hævnet på en. At man ligesom... At det kommer igen. Det er svært at forklare. Men det er karma. BAD! Karma. Nu, hvordan fanden skal jeg nu finde tilbage? Bøv. Slashback. Bøv. Det gider jeg ikke. Gør det. Bøv. Nej, jeg tror faktisk godt, jeg kan finde tilbage herfra. Er du sikker? Det var faktisk ikke engang meningen, jeg ville dræbe dig. Nej, men jeg sagde jo, jeg havde et halvt HP tilbage. Jamen, det var karma. Jeg fandt et village. Men det er stadig karma. At nu, hvor vi skal være så cheeky og bruge vores koordinater. Så vi ved, hvor den her village den er. Johannes, der er en ender mand efter mig. Johannes! Jeg står i den village lige nu. Den kommer ikke herinde. Okay, Jule, hvad er dine koordinater? Dit. Jeg ved det ikke. Men så find ud af det. Min koordinater er 25.545. Ja, jeg har fundet 2 diamonds. Min x det er minus 430. Og min y er 64. Min y den er fuldstændig lige meget. Og min z ja. Det er 511. Okay. 430 og 511. Altså minus begge to, ikke? Yes. Godt. Det må også godt blive. Nå, det er morgen nu. Nice. Jeg tager lige de her kartofler. Og så kommer jeg. Det hedder potetter. Potato. Det hedder potetter. Jamen så tager jeg lige de her potetter. Godt. Og så kommer jeg. Potetter. Potato. Det er nogle flotte potetter. Det er ikke potetter, det er potetter. Det er potetter. Det er Bornholm og katten. Han er sur om derovre. Han er rigtig sur. Hey brother. Gå væk fra mig, du! Du er grimmere end jeg husker. Dude, hvad var det lige du sagde, din quartz, hva? Jeg kan altså ikke lide det her. Lad mig bare hugge med træ, ikke også? Vi kan jo bevande her bagefter. Den vej. Ej, de er fucking vildes. Jeg tror, jeg har den nu. Johannes, jeg bliver så nødt til at nedlægge det her. Hvad for noget? Vores farm. Okay, jeg har lige blevet masser af kartofler med tilbage. Den ligger med... Potato! Jo, det er fint nok. Jeg er nødt til at hoppe på svar med stykker. Altså, det... Åh, det mener, om sådan en harbo-spil, der engang var. Kan du huske det? Det der, hvor man skulle hoppe for at overtage. Nej, det kan jeg ikke huske. Kan du huske det? Spilte du ikke harbo? Jo, jeg spilte det rimelig meget. Jeg kan sgu ikke huske det. Kan du huske det der, hvor man sad på sin hoppebold, og så skulle man ligesom farve sit eget mærke? Nå, jo, det kan jeg godt huske. Præcis. Hvad fanden var det, det hed? Battle et eller andet. Ja, det er et eller andet den stil. Oh my god. This is
delicious. Men ja, folkens, velkommen til andet afsnit, simpelthen, af mig og Johannes. Andet? Ja. I hørte rigtigt. Okay. Skal I sådan prøve at gøre det, prøve sådan lige at peppe det op? Ja, nemlig andet afsnit. I hørte rigtigt. Det var det andet afsnit. Prøv at sælge dem afsnittet. Nemlig. Det her, det var andet afsnit. I hørte rigtigt. Det er helt sikkert andet afsnit. Afsnit andet. Og ved hvad, vi har allerede fået et bud. Må vi høre 300? Må vi høre 300? 300? 300? Kan vi høre 300? 300 lige der? Ja, ja, ja tak. 20. Nej, okay, det var for meget. Det var lidt for meget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. 20. Det lyder med 13. Det var jeg også. 20. Mega trist. 20. Ikke det tal igen. Åh oh, nej. Så mødes vi sgu igen 20. Det passer faktisk også med det. Åh oh, nej. Ja. Åh oh, nej. Åh oh, jo. Åh oh, nej. Det kommer altså til at gå over vores, vores rum. Ja. Det er også fint nok. Så kan jeg bare lave en vej ind i the house. Nej, for det kommer til at gå over. Gå over? Ja. Jamen, altså, så kan vi da sådan lave en indgang ind i huset. Det kommer til at gå over, Johannes! Enten så forstår jeg ikke, hvad du mener, eller så kan vi bare lave en indgang ind i huset, jo. Det kommer til at gå over. Jamen, hvad? Du kan ikke blive med, at jeg svarer det samme. Jeg svarer ikke det samme. Jeg siger det samme. Jamen, du svarer det jo på mit spørgsmål. Nej. Jo. Ove. Ove? Det går Ove. Jamen, hvad er det med... Så lad os ringe til Tove. Nej, Ove. Tove. Ove. Det går Tove. Ove! Ring Ove, til Ove. Ak! Du lieber. Ring til Ove. Hvem er Ove? Ove er min bedste ven. Jeg kan se dig! Jeg kan se dig! Ja, du kan! Hvor er du? Ja. Du sagde jo ikke, at du kunne se mig. Nej. Det gjorde du, Bøv. Det var en... Jeg kan se dig! Hey, Bøv. Dude. Ja? Vi skal lige prøve noget sjovt. Hvorfor har du Iron Armor? Jeg fandt det. Fandt det? Dude, kom herover. Fandt det? Ja. Kom herover, se på mig. Du skal ligesom stille dig der. Godt, se på mig, se på træet. Se på mig. Se på træet. Se på mig. Jeg har nu diamanter i hånden. Hvor er du fundet det her, Johannes? Der var en village. Har de diamanter? Hos smeden der kan de godt have dem. Hold det op. Det er jo næsten magisk. Det er magisk. Det er gagisk, hagisk. Åh nej, hvad er lavet? Det er panisk. Det er anisk. Det er panisk. Hvad betyder anisk? Det ved jeg ikke. Hvad betyder alt det andet, vi sagde? Hvad? Hvad betyder alt det andet, vi sagde? Hvad sagde vi? Ja, det ved jeg heller ikke. Det var da fordummende at høre på dig snakke sådan. Må jeg ikke op for nogle af mine ting igen? Jamen, de ligger stadig på bakken. Så. Ja. Men de forsvinder efter 5 minutter, så hvis du ikke er hurtigt nok, så er det dit problem. Hvad? Som brødre vi dele, jeg tager det hele. Er ikke sådan, man bare sige? Det ved jeg sgu ikke, men I love me, you love you. Dude, det tror jeg ikke, det ligger her. Jamen, så er det væk. Det hvorfor tog du det ikke? Fordi jeg har fyldt stash. Så du vil hellere bare lige sådan, i stedet for at gå ned og så placere tingene ned i... Jo. Det vil jeg. Ja, det. Ja. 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 Ja! Au. Nej. Nej. Jamen. Johannes, vil du ikke hjælpe mig med at skaffe en masse dødt, og så fylde det her ud? Nu skal jeg først lige have nogle materialer på mig igen. Jeg har en masse materialer. Det har jeg jo ikke. Så, han, Johannes, som brødre vi dele, ikke også? Men så giv mig noget. Nej, for jeg tager det hele. Sådan er ordsprog. Jamen, jeg skal jo... Jeg skal jo bare det træ eller en sten, så jeg kan lave en pickaxe. Hov, hov. Den var lige ved at gå galt, den der. Hvad? Så jeg kan lave en
Jeg siger det igen. Nå. Men prøv lige at overveje. Den var altså ikke særlig rar. jeg tænkte ikke engang over det, men ja. Det var den redning der, og så var det der lange S der. Jeg tænkte ikke engang over det, jeg sagde det bare. Bare sådan, du tænker, yes, det gjorde jeg lige det der. Satans! Det var ikke meningen, men okay. Undskyld. Det var rigtig meget mening, og nu snakker jeg på en hunds på grund af dig. Hold. Jeg snakker på en hølmsk! Bare tige stille. Jeg tiger stille. Så tiger jeg lige, at der ikke snakker på en hølmsk. På en hølmsk. Det her, det bliver nærmest bare svensk nu. Jeg tåler den svensk. Ej, det er... Jeg tåler lidt bornholmsk. Det bliver bare sådan bornholmsk svenske. Ej, alt det iron, jeg havde på mig. Alt det iron, du havde... Det fik jeg faktisk, tror jeg. Men jeg overhovedet simpelthen not. Overhovedet simpelthen not, du ved. Talk to me. Men, ej, det bliver et stort hus, vi har. Ja, ikke hvad? Det er dejligt. Det er dejligt. Jeg ved ikke, om du vil forstå. Du ved, i store huse, der er det tit sådan, at så ser man ikke hinanden, og så glider man fra hinanden som familie. Det er kun lækkert. Jamen, vi sørger for, at der skal man til at ske noget fælles i det hus. Johannes, vi skal have mega fællesrum. Vi skal også fælles sengerne hele. Ja. Ja, det skal vi. Ja! Det er derfor. Vi skal altså have fundet en grotte et eller andet sted her. Skal vi indføre, at man godt må have sin egen chest i det her? Ja. Du sagde mos. Det gjorde jeg da ikke. Det gjorde du. Det gjorde jeg da ikke. Du var sådan helt ved at sige, må, et eller andet med må. Og så kom der op bare et S-lyd på, og så sagde du mos. Måske. Det kan godt være, det var det, du var ved at sige. Man siger du bare, sagde mos. Man siger faktisk mos, når man siger måske. Ja, det er jo lige. Prøv at forestille sådan et politisk topmøde eller sådan noget. Måske. Ha, hun sagde måske. Det går vildt. Kunne du forestille dig Helle Thorning? Ja. Ej, det kunne faktisk være et totalt hit. Det går mega fedt. Det går mega meget viral. Nemlig lige, det er lige det. Det går mega sjovt. Hun sagde mig. Jeg har jo set det sådan 142 gange, hvis det var. Og så vil jeg stadig flække grin. Jeg vil se det 143 gange. Hvorfor være bedre end dig? Jamen, så ser det bare 148. Det var sådan noget at springe det ved, synes jeg. Det var nemlig mere. Jeg skal ikke bare være bedre end dig. Jeg skal være meget bedre end dig. Mad? Johannes, man skal ikke konkurrere. Man skal være best friends. Jamen, man kan ikke være best friends uden at konkurrere. Hvorfor ikke? Fordi det skal være en udfordring. Johannes, du er min bedste hest, okay? Jamen, dude. Jeg vil have noget at kæmpe for. Hvad? Ja, jeg ved det ikke. Hvad vil du have at kæmpe for? En mand at kæmpe for. Du har en mand at kæmpe for? Ja, åbenbart. Hvad? Åbenbart, det vil jeg åbenbart. Det er slet ikke akavet, hvordan jeg har gravet det her. Nej, vel? Bare vent til du ser det. På et eller andet tidspunkt, der ser du det. Jeg har ikke tænkt mig at fortælle dig, hvad det er. Hvad er det? Johannes, det er det, jeg siger, jeg ikke har tænkt mig at fortælle dig. Det er lige præcis derfor, jeg spørger. Jeg hader noget godt, eller? Du gør det rimelig tit. Jeg gør det sgu da hele tiden. Jeg kommer aldrig til at sige det. Hvad kommer du til at sige? Det er sådan typisk dig. Skal vi ikke have skaffet noget uld, så vi rent faktisk sådan kan lave anden i natten, end at... Jo, det er lige præcis også det, jeg er ude og kigge efter. Du sagde... Du sagde u... Nej, men det var lige før, du sagde uld. Det er ul og kigge efter. Ej, tag dig sammen, ikke? Den humor der, den hører sig selv helt andet sted end her. Ja. Prøv lige. Væk. Ud. Du sagde ul. Nå, du sidder stadig og griner. Den der humor er lidt ulet. Hvad for? Men jeg har ikke lyst til at dræbe det. Hvorfor fylder jeg hovedet det her til, når det skal alligevel... Det skal alligevel fucking dækkes. Vi skal alligevel grave alt det her væk igen. Dude. Ja? Hej. Det var altså en ulød joke. Jeg vil mere sige, du er vattet. Hvad er det nu? Æsler, de griner. Jeg har aldrig nogensinde hørt æsel grine, men ja. Det har jeg.
Hvad? Det er fordi, man kilder dem under tæerne. Det er de, jeg sgu da ikke tæer. De har hårde ret, ikke? Nej. De har små tæer. Og så siger man, en lille tog gik ud og marcherede. En anden lille tog gik ud og flæskede en zombie. En tredje lille tog var ikke en tog, det var en hår. Hov. I see what you did. I see what you did. It's like, what the fuck did? What the fuck? Jeg har faktisk 3 stykker uld, så jeg kan lave en seng til mig selv. Hvor meget uld har du? 0%. 42%. Jeg sover, men der sker ikke noget. Det er så dårligt, man skal. Hvad fuck er det? Hvad har du lavet her? Hvad? Hvad har du lavet her? Hvor? Hvorfor grave det der ud? Det var da mærkeligt. At grave ud omkring et træ. Det er det, jeg ville have ventet på reaktion på. Jeg vidste bare ikke, at reaktionen ville komme så hurtigt. Jeg kunne have ventet flere afsnit med det der. Er du med? Ja. Det er så rimelig farligt at gå og arbejde herude lige nu. Ja. Hvorfor gør du det så? Men det er dig, der går og gør det. Dit bøv. Au! Johannes! Ja. Johannes! Men hvad er der? Johannes! Hvad er der? Johannes! Ned med dig. Rulle. Jeg bliver nødt til at tage en kæmpe omvej. Hvorfor er du sådan? Hvad? Johannes. Hey, Johannes. Hvad? Jeg ved det. Vil du høre en sandet joke? Eller måske skulle vi lave en brosten? Er det kraftedeme med steneren? Hvor er det jernmalmet? Ej, ved du hvad? Lad os stoppe det her, for vi lavede tråden ud. Kylling enormse. Enormse. Måske skulle du se det fra et andet edderkoppeøje. Det kan så ikke mening. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Fordi jeg ved. Johannes. Det er så svært at få dig til at grine. Ej, okay. Ej, du er et skarpt publikum. Jamen, så må du da pile ned efter noget bedre. Det kan du hakke på. Ej, okay. Johannes, du en spade. Ah, det er jeg dog ikke. Den er god. Det er en klassiker. Johannes. Ja? Jeg håber, du købte en forsikring, for du har lavet et ungt egetræ i mine bukser. Ah, dude. Hvad? Ej. Prøv at høre, det der skal du slet ikke pile ved. Ej. Ej. Hvad fanden? Har du taget noget af vores jord, som han lige har placeret? Du kan... Åh! Oh! Spor... Nej, der er monster i nærheden. Du kan ikke vide det nu. Der er monster i nærheden. Johannes. Johannes, han har taget mit jord. Nemlig, det er derfor. Og så står der 3 zombie derude. This means Sparta! Der er en creeper! Der er en creeper! Jeg skal lige have noget af. Den creeper der. Min tur! Den creeper står bare over. Jeg har ikke. Sten, sig til de andre, at jeg er på vej. Så den står bare og kigger i luften. Ja, så gutter. Kører det max fire. Du har ikke noget mad, vel? Jo. Men det skal jeg plante. Skal du plante vores mad? Ja. Du har ikke noget sådan noget jernmalm, har du? Er det gulerod, ja? Nej, det er kartofler. Har du jernmalm? Det er poteter. Ja, jeg har 7. Det var da et dejligt tal. Ja. Ja! Vi skal avle kyllinger, ved du godt det?
Skal vi det? Vi skal ævle. Ja, det skal vi, så vi kan få masser af kyllinge numse. Vi skal kyllinge afle. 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 Vi skal altså lave min herinde, skal vi ikke? Nej. Det her nede er vores ovenrum, som er nedenunder. Lige præcis. Jamen, vi skal have en mine. Jamen, det skal ikke være her. Hvor så? Det skal være langt. Det skal være sådan, at vi har en mineskak. Altså, du ved, så ligesom vi kører over til den. Nå, ja. Det går mega cool. Hvorfor i alverden læste jeg lige mælkepølse? Det ved ikke, hvad var det? Nå, mælkebøtte, det var der, hvor jeg så det. Valmue. Og det var fordi det navn til en blomst. Det er en valmue. Frø. Frø? Guldbarer. Ej, det er en mand, der spiller på dansk. Ja, mega. Ja! Ja! Det er derfor. Jeg synes, det er, altså, det er irriterende, at vi ikke kan sove lige nu. Fordi så kan man bare stå her med no-brain. Jamen, det er derfor, jeg mangler noget uld. Det er dårligt. Sig til de andre, at jeg er på vej. Der... Og Bjørnebrødrene, det er altså også en god film. Det er det. Nej! Hjælp! Husum! Johannes, den er sur! Johannes! Du må ikke slå på folk, der minder dig selv. Den var så højere end mig. Bare grav en længere ned. Ja, det var den, der vidste. Hvorfor? Hvorfor døren er åben, Johannes? Nu kommer hans far. Hey du, Peter, det er godt, du hedder mig ikke til min søn. Hvad har du lavet her? Jeg kan forklare det. Hvad er det der? Jamen, nu skal du bare høre, det er fordi, at det var, der kom en bændelorm, og den her bændelorm, den kommer altså ud af min mave, og så bare Og så åbnede jeg en slikforretning, og ej, hold det, jeg fikser sig selv! Det er et mirakel, det her. Ja. Hvad så? Hvad? Er du med på, hvad vi snakker om? Nej, overhovedet ikke. Hvorfor ikke? Jamen, du har to altså... Vi har to sadler. Ja, vi har. Dem har jeg skaffet. Det er en hest til hver. Skal man finde lead, eller hvordan? Jamen, man behøver jo ikke. Nå, men så til at binde vores horses. Nej, men det skal man lave. Nå, okay. Med nogle slimklatter og... Slime flights. Og noget... Tråd. Jeg hedder det tråd. Ja. Jeg havde kaldt det for spider wipe. Ja, nu er mit jo på dansk, så... Det er min også. Lige præcis. Lige præcis. I må simpelthen til at begynde at vende jer derude til mig og Johannes' meget, meget smækre, lækre, bækre sprog. Yes. Er der nogen af jer derude, der har set Bjørnebrødre? Det gad jeg faktisk godt vide. Hvem har ikke set Bjørnebrødrene? Johannes. Du skal ikke mobbe dem, der ikke har det. Det er altså ikke fair. Så, hvis, det er bare sådan en, der skal ses jo. Ja, præcis. Jeg har også sådan, jeg har en veninde. Vi har en fælles veninde, som elsker Disney-film, ikke også? Ja, det har vi. Og... Hun har ikke set nogen. Sådan rigtigt. Hun har ikke set særlig mange. Det er, men hun elsker dem. Hvad? Men hun elsker dem. Ved du, hvad jeg snakker om? Det ved jeg ikke. Altså, det er ikke Nasta Banes. Okay. Det er ikke hende. Okay. Det er Jans, det er hans. Nå, ja. Ja, okay. Hun elsker dem, hun har ikke set det en eneste. Ah, okay. Det... Hvordan kan du så elske dem? Fordi hun har set prinsessefilmen af dem. Oh. Og det, oh. Det... Det holder ikke. Det holder ikke. Er det kun mig, der kan huske Mickey Mouse og Sorte Slyngel? Nej, det kan jeg også. Ja, ikke? Ja. Oh my god. En ting, man savner i livet, ikke? Ja. Det er PlayStation 1 start-open. Du ved, når man tænder en PlayStation 1. Ja, den der lyd. Ja. Det var så lækkert at høre på. Mhm. Det var lækkert. Det var det altså. Det er rigtig lækkert. Jeg har faktisk stadig en PS1. Der er jo. Ja. Det er mega awesome. Det burde sådan virkelig gå retro en dag, og så bare lige sådan til, og så sætte Spyro i eller sådan noget. Spyro, det var mit yndlingsspil dengang. Lige præcis, så derfor jeg nævner det. Hvordan ved du det? Dude. Selvfølgelig ved jeg det om dig, altså. Nå, var du bare sukkerrør? Det er så sygt. Og du var en ung mø.
skal have gravet det her gulv ud, og så skal vi simpelthen lade gulv på, Johannes. Okay. Det her, det er altså voldsomt. En af den. Jeg tror faktisk, måske godt næste episode, der kunne vi godt overveje, at det er Johannes især vinkel fra. Så får vi også noget variation i med. Men vi lover intet. Vi lover intet. Nej, mit bundhul skal jeg tilbage! Åh nej. Du må hjælpe mig. Stop her, folkens. Hjælp, hjælp. Du skal hjælpe mig. Og det er altså ikke fordi, jeg har noget imod det bundhul med det. Så bliver det bare svensk igen. Men jeg synes, det er mega smukt. Det er som om, de synger alt, hvad de siger. Hvad siger de? Ej, ved du hvad, jeg mødte i dag? Nej. Jeg mødte min grandfætter Norge. min grandfætter fra Norge. Eller, han bor i Norge. Det er lidt mærkeligt at møde ham her. Ja. Du ved bare sådan... Grandfætter Norge. Hvad sagde du så? Hey du. Hey du, hvad er det galt? Wie geht's? Det er ikke tysk. Johannes, jeg vidste ikke, du kunne tysk. Det kan jeg heller ikke. Det kan jeg heller ikke. Das snakke ich nicht. Jeg sagde lige, det snakker jeg ikke, eller noget, vil sige det i hvert fald. Ich spreche nicht zu deutsch, eller sådan noget, det, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke finde ud af tysk, så... Jeg kan ikke engang umiddelbart lige regne ud, hvordan man siger det på spansk. Lad mig lige tænke lidt. Jamen altså, jeg er familie i Tyskland, så... Jeg ved ikke, hvordan man siger tysk sådan direkte på spansk, men så er det... Mi, no, hablar, og så tysk. Ja, okay. Det er frækt. Jeg er sygt spansk. Ja. Jeg har kun haft det et år. Det er faktisk utroligt svært sprog, det er, synes jeg. Det er det. Men jeg fik alligevel 7 i det i mundtlig. Altså, det er ret så godt. Til årsprøven. Og ved du hvad, jeg kan ikke finde ud af at udtale de der jøder, det kan jeg ikke. Eller hvad? De der jøder. Nå, det er fordi det er tabak. Det er der, hvor du skal sådan, du skal virkelig krasse, som om du virkelig har fået det sygeste krasse i gangen. Det er det nye sprog, det er rach. Ja, det bliver det vores ordbog sådan. Det skal rach. Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Det betyder jod. Når man skal sige ja, så skal man sige rach. Ej, hold da. Det skal gøre en del af noget som helst. Så skal det betyde noget. Ja. Det skal betyde I love you, no homo. Rach. Rach. Det lyder så sødt, det gør. Det, jeg synes, det lyder så aggressivt. jeg er sulten. Jamen ja. Dude. Hvorfor lige placeret et ungt egetræ herinde? Jamen jamen, så har vi lige fået Hulemand Husum. Det var Hulemand Husum. Sådan snakker mig og Johannes også nogle gange til hinanden. Hule Husum. Det er simpelthen det nye, det er Hule Husum. Yes. Hula hula hula, det er ligesom et kny... Okay. Ej. Vi tager dig sammen, det... Johannes. Ej, jeg græder nu. Baby, don't cry, because you light up my world like nobody else. Ej, nu er jeg helt for varme ører. What? Jamen sådan, når jeg griner virkelig meget, så får jeg varme ører. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men ja. Det er hot. Det er lækkert, du ved. Det er smæksert. Det er smæksert, pæksert. Jeg rystede mega meget der. Dit, slap af. Prøv lige igen. Okay, det er rimelig sygt, det der. Det kan jeg simpelthen. Jeg fik helt kramme med, faktisk. Kramme, hvad jeg trykker i musen. I got the cream. Jamen, dit, slap af. Dit. Dit. Hey, Hans. Hey, Hassens. Ja. Yeah. Det er Hassen Hans. Hej, folkens, og velkommen til Hassen Hans. I dag skal vi spise noget. I dag skal vi spise noget. Spise en resten røv! For satan. For delen da.
For dejlig diddle. For dejlig diddle. For dejlig did. The diddly died. Det er faktisk en rimelig interessant måde at gå og grave jord på det her. Ja, yeah. The diddly deed. The diddly deed, do deed. Så vi kan akasieplanker sammen med gulv. Det kan vi godt. Der skal ikke være noget mønster i det, som rigtigt skal der. Det skal bare være akasieplanker. Akasieplanksk. Hvorfor snakker de sat den til mig? Mit bundholm skal lidt rosten. Rostent. Anjos og spejsel, den skal lige røven på mig. Det er Bornholm og katten, den vil have mig. Johannes, du må ikke lade den tage mig. Jeg skal rulle nu, jeg har dig, dude. Det er Bornholm og katten. Jeg har dig, dude. Dude. Johannes, det er Bornholm og katten. Men pas da pyden. Pyden? Hvad for en anden pyt? Hvad for en anden pyt? Bornholm og katten. Bornholm og pyden. Pyt den. Det er den her pyt. Du kommer knyt den. Du kommer så knyt den. Det var så sygt sagt. Ja. Jamen, vi har svært ved at sove. Det er lige godt knyt den med. Han var så mærkelig. Det var her knyt den. Var det ikke der, hvor Gunnar begyndte at blive kaldt for Gunnar? Jo. Det var der. Det var altså sjovt. Og vi har sådan en seng nu. Ja. Jeg laver sgu da noget, dude. Gør du? Ja. Nice. Du tror da ikke bare sådan går og piller mig selv i næsen? Det tror du. Okay, det ser så rimelig mærkeligt ud, det orange gulv. Jamen, elsker du ikke orange? Jo. Ja. Det er det nye. Det er bare sådan en ny Minecraft dial, vi har startet. Ja, yeah. Det er en dial, altså en dial. Jeg ved det. Det var style. Det er Minecraft dial. Du kunne også sagt. Ej. Dude, du er ikke en appe? Jeg er en appe? Vi skal have hugget majs af det her træ, og så kan vi lige så godt bare plante det igen, fordi vi skal virkelig bruge meget. Du har vel ikke bare også bare nogle egetræ, et ungt egetræ? Jo. Har du? Ja. Kan du også lige palante noget af det? Palante? Ja. Kan du ikke gelente geplante? Hva? Se hante bande. Bada. Okay. Johannes, vi skal til stranden i morgen. Det skal vi. Og jeg tænker faktisk lidt, min søster hun skal jo med. Og hun har jo det her sick ass camera. Spejlreflex. Ja. Og du er nice herovre. Og du er nice herovre. Okay. Og det har hun. Så vi og det har hun! Og det har hun! Så vi burde faktisk tage vores coverbillede derude. Altså vores coverbillede på YouTube. Ja. Så tænker lidt, det gør vi. Så skal jeg tage noget fancy med. Jeg har lidt en idé til det. Så vi skal simpelthen også have noget, som vi ligesom tøj, vi kan tage på. Ja. Ja, vi skal ikke bare stå der og spille for rabet. Spille for rabet? Hvad er det? Det, jeg ved det ikke. Vil du uddybe? Vil du uddybe? Jeg ved ikke, det var noget, jeg sagde på en eller anden lang tid siden. På et eller andet lang tid siden? Ja, på et eller andet lang tid siden. Med at jeg følte mig for rarvet eller sådan noget. Hvor jeg sådan rimelig lidt påklædt. Vi skal bare hurtigt have sat et hus op, det vil jeg faktisk gerne. Og så ligesom komme ud og mine, du ved. Ja. Altså, opleve noget. Jeg sætter en farm op lige nu, så vi har noget at overleve på, du ved. Er det dyrefarm? Nej. Når du sender hegn, så må det da være en dyrefarm. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jeg slår lige en lille blævskid. Det skal vi da ikke vige. Jamen vi skal sgu da ikke vige, at du slår en lille ski. En blævski. Vi skal ikke vige, at du slår en blævski. Nej. Nej. Det var 100% med munden. Nå, det kommer. Hvad? Kommer derop. Herop. Ja, man siger. Altså før. Herop, altså nedenunder. Ja, kommer du ovenpå. Det kalder vi det nu. Ja. The Greenie Boy har netop fået bedriften bagbrød.
Hvad brød? Eller som Sandborn Holmer har sagt det. Bak brød. Ej, jeg ved det ikke. Kom tid nu. Til at dyrke. Det, der skal dyrkes. Det er som der var mega regn heroppe. Der var bare ingenting. Der er nothing. Der var nothing. Der var nothing up here. Det er ikke nothing, det er nothing. Nothing. Du, der er noget mere cash i træet der, derhen, hvis der. Jamen, vi skal du have noget mere cash i træet? Vi skal jo plunte det. Dude. Dude. Det er morges kode, det kan jeg altså ikke læse. Dude. Det er fandme så mærkeligt. Her, dude. Dude. Skal jeg kalde det? Dude. Hvorfor dyder du mig? Dude. Dude, boy. Kan du huske den der? Dyt, bort, kineser, snot, det smager ikke særlig godt. Nej, okay. Det kan jeg faktisk ikke. Kan du ikke det? Nej. Det var noget, man sagde som lille. Nej, det var det ikke. Jo, det var det. Nej. Jo. Nu løgner du. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Hvad er det her egentlig? Hvad er det? Hvad for noget? Det der. Hvad for noget? Det der. Men det var det. Jeg fyldte op med vand, så. Har du hugget mit træ? Ja. Så plant det nyttigt. Plant det. Ja. Lækkert. Og så gør vi sådan her. Nej, det skal være ligesom før. Så skal det altså også være lidt højere op, den midterste. Sådan lukke af her. Har du noget ben? Jeg har 7. Har du noget benmel? Jeg har 7 ben, det sådan, hvis det er. Hvem bager med benmel? Hvem? Can you tell me? Nej, det you have to tell me. You has to! Jamen altså, benmel, det er ikke sådan noget, jeg ligefrem går rundt og bager på. Faktisk så begynder klokken at være rimelig mange. Ja. Vi sidder her lige nu klokken 12 minutter over 11. Det var bedre hvis det var 12 over 12, men det er det altså ikke. Hey. Sidder vi og optager andet afsnit af den her lækre episode. Og jeg tænker faktisk hvis det er slut af nu. Det vil lyde lækkert. Hvad tænker du? Det er da smukt det her. Ligesom vi indledte sammen, skal vi så også udlede sammen. Lad os se hvordan det går, men ja. Okay, klar. Tusind tak for i at i så med denne episode. Det kan man også godt sige faktisk. Ja. Det var meget hyggeligt for at det var min tur. Nej, for du sagde lige lidt. Du har ødelagt det. Du har ødelagt det. Var du bare jordet. Det, nu skal det forstås. du ved ikke, hvad du svarer igen. Jamen, det der saks. Ej, det skulle du ikke have sagst. Wow. Okay, vi vil sige tusind tak, fordi du er med i det afsnit. I går, Hans. Ja, så må jeg bare til at pile af. Vi vil til at pile af. Vi ved godt, det bliver svært. Men vi skal til at gå. Fordi at vi bliver nødt til at lette som en fjer. Hva? Fordi vi skal spille... LOL. Jamen, ja. Det er faktisk rigtigt. Stenlugjern! What? What? Det var en hoved, åbenbart hedder, men ja. Ej, vi vil også sige super tak, fordi I så med. Det var rigtig hyggeligt. Det vil vi. Vi håber stadigvæk, at I elsker vores nye kanal sammen. Det er da bare klamt, det der. Ej. Vi siger tusind tak for at se med. Hej. Hej.